I know that you've been down. Feels like they don't believe in you. On the shop floor now, but I can see the magic in you. But I can see the magic in you. I can see the magic in you. But I can see the magic. I can see the magic in you. I know that you've been down. Feels like I don't believe in you. On the shop floor now. I can see the magic in you. I can see the magic. But I can see the magic.
Det tror jeg ikke, jeg kan. Nå, vi prøver med noget surf, og lige se om det virker bedre. I hvert fald. Holy shit, altså. Min video, den har næsten fået 1000 views. Det er fandme fedt. Vildt jo. Ja, det er mega vildt. Altså det er next level. Looking for games to capture. Nej. Hvorfor går det altid galt? Jeg kunne virkelig godt tænke mig at prøve speedrun Amnesia. Prøv at se hvor hurtigt jeg kan klare det. Bare lidt uheldigt at jeg skal nå at handle ind her om inden en halv time. Skal jeg lige ned og købe noget, så okay, og fedt, den har allerede captured spillet. Det er perfekt jo. Er det dig, der hvor de bamser jagter dig? Nej, der er ingen bamser i det her. Eller de er da lidt søde, det er de da. Så lidt bamseagtige er de da. Shit. Hvad mener du? Ej, det er bare i orden. God genstarting. Eller sådan noget. Hvorfor er det her så hjernehøjt på det laveste? Hvad mener du? Restart, det gider vi sgu ikke lige. Nå, vi prøver at se, hvor langt vi kan speedrun det her spil her. Det er et af mine yndlingsspil. Jeg vil næsten påstå og sige, at det her det er et af de fedeste gyserspil, der nogensinde er blevet lavet. Altså, det kan jeg lige så godt sige. Altså, et formidabelt spil. Pissegod historie. Altså, alt er bare fjong. My name is Daniel. Altså formidabelt spil. Det kan jeg lige så godt sige. Det er et af de fedeste gyserspil, der nogensinde er blevet lavet. Og det er no joking. Men det er så også et gyserspil, jeg kender rimelig godt, synes jeg selv. Men jeg har en tendens til stadigvæk at fuck alt muligt op, så lad os prøve at se, hvordan det kommer til at gå. Det er meget lang tid siden, jeg sidst har spillet det her. Men jeg kan i hvert fald huske min rekord på at klare spillet det i 1 time og 11 minutter. Dengang, da jeg spillede det meget. Men nu er det et spørgsmål, om jeg overhovedet kan huske, hvordan det er. Eller det bare ligger i blodårene. Det ligger så dybt i hjernecellerne, at jeg bare laver alt muligt godt.
Ej, jeg kan da huske nogle af tricksene, kan jeg mærke. Det er virkelig hurtigt. Men jeg tror, du kan klare det meget, meget hurtigere. Men det er altså ikke... Jeg er ikke så god til at bugge mig ud af mappet og alt muligt. Jeg synes, jeg har lidt... Og jeg tror også, jeg kommer til at fuck rimelig meget op i dag. Men det er godt nok. Det kan vi godt lide. Alt afhængigt efter, hvor hurtig jeg er nu. Jeg tror næsten, jeg lige skal prøve at se, om jeg ikke kan ændre input. Secondary button. Skal lige prøve at se, om det virker godt, det her. Ej, men det virker sådan set fint. Kom nu, du vil jo gerne. Det ved den ikke. Okay, fedt nok. Ej, hvor fedt! Fuckede allerede en af dem op. Nej. Altså, fuck nu det. Kom nu, op. Og så... Ej, hvad fanden, jeg blev ved med at sidde stok her. Det skal jeg jo ikke. Ej, det gør den, og den skifter ikke automatisk. Den har sit helt aldrig. Jeg kom egentlig lidt i tanke om, nu har jeg jo ikke samlet lanternen op. Hvordan er det, man får den? Eller skulle jeg have samlet den op egentlig? Så det kan jeg jo ikke huske. Det var noget lort, hvis jeg ikke har lanternen nu. Så skal jeg klare hele spillet uden lanterne. Det er egentlig noget jeg skulle have rettet. Hvad jeg spiller. Men det fik jeg ikke lige gjort. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle spille. Så, og det var meningen, jeg bare lige skulle teste nogle settings og sådan noget. Men nu prøver jeg lige at spille lidt og se, hvordan det kommer til at foregå. Ej, jeg sagde mig gået forkert. Men det er så hvad det er. Fair enough. Ej, hvorfor er jeg også gået forkert? Der er intet her. Jeg skulle have gået den anden vej. Det er ikke super smart det her. Dårlig begyndelse. Det kan jeg lige så godt sige. Det kan godt være, at det bliver 2,5 timer eller sådan noget så. Hvis jeg sidder og laver så mange fejl allerede. Og hernede der kan man ikke komme vel? Nej. Så der, det ligger indbygget i hjernen, men alligevel så formår jeg at gøre det forkert alligevel. Det er et spørgsmål, om jeg egentlig bare kan bugge mig forbi det her. Det kunne altså være lækkert. Jeg prøver lige. Det er ellers et af de meget svære trick, men jeg prøver. Det er en chance, jeg er villig til at give. BRB. Det er bare i orden, er det? Jeg tror lige, jeg skruer op for spillet. Altså croucher jeg på en anden? Nej, jeg croucher på den her. Jo! Ja, for satan! Ja. Altså, hvad? Fuck, jeg lavede 2 mand.
sker der? Og jeg var så hurtig til at lave den. Allerede der, så har jeg sparet 15 minutter, i hvert fald. It sure is dark in here. Yes, and there's a good reason for it. But you can light the lamp now if you wish. What's the reason? For the darkness, that is. Stay close. Be careful not to stray. What's the reason? Why is it so dark? Pay attention, Daniel. It's important that you keep going straight and make sure not to stray. Det her, det bliver noget lort. Det skal jeg lige hilse at sige. Ja. Fuck mig, mand! Jeg bliver ved med at lave fejl! Hvorfor laver jeg så mange fejl? Og nu skal vi løbe hurtigt. Møj hurtigt. Og der er også noget med et bug, man kan gøre her. Men det kan jeg altså ikke huske. Det kan jeg simpelthen ikke lige huske, hvordan man gør. Så jeg undlader at bruge den. Men det er noget med også at hoppe op ad muren eller sådan noget. Og så formår du at komme op over mappet, ikke? Sådan, nu er jeg ved himmeriget, eller det dejlige, stille og roligt sted. Nej, om. Og nu skal jeg ned til et af de værste steder i hele spillet. Det kan jeg lige så godt sige. Det er frygteligt, det her sted. Det er altså virkelig ikke et sted, man har lyst til at spille særlig meget. Og jeg ved ærligt talt heller ikke lige, hvordan jeg skal forholde mig til det her. Fordi nu har jeg hverken en lanterne eller noget som helst. Nej, den har jeg stadigvæk ikke. Altså lidt noget lort, at jeg egentlig skippede det. Jeg vil gerne give de 5 minutter for at få de ting med. Det vil jeg egentlig gerne. Fordi jeg ender sgu med at røge noget i Sanity lige nu. Jeg vil
tage nogle af de her tinderboxes. Så kan vi da få tændt noget lys rundt omkring. Så har vi det i hvert fald det at gå med. Øj, der var sgu da også lige. Yes. Hvor mangler vi? Vi mangler... Ja, okay. Vi mangler en ting til at bruge. Og det er her, hvor der kommer en monster. Det bliver smukt. Og vi går ind og tager den her. Kommer der en monster. Ja, tak. Jeg ved ikke, hvor den er. Barrel! Jeg kan ikke huske, om monster det er væk, så jeg tager lige den her for en sikkerheds skyld. Please, let me go. I won't tell anyone, I swear. I just Sorry, want to buddy, no. go home. No! Get away from me! Leave me alone! Jeg tror ikke, monster er der. Den er væk. Chok. Ja, det er væk. Why are you doing this? Get away from me! Tinderbox. Så kommer der en monster heroppe. Jeg kan ikke huske, om den kommer før, eller... Nej, den kommer først, når man har været inde og hentet noget. Så kommer der lige et skrin nu her om 3, 2, 1. Ja, tak. Går vi herind. Så tager vi de her 2 fuses her, så tager vi den der op, så tænker vi, what the fuck. Og så kommer der et... Og så er det fint nok, fordi det er jeg egentlig sådan set ligeglad med. Nej, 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 nej. Du walker for hurtigt, du walker alt for hurtigt. Ej, fuck mig. Tinderbox. Jeg kan ikke huske, om der kommer noget mere her. Det gjorde der. Jamen, jeg synes også, der var et eller andet, men jeg var bare ikke sikker. Hjernen må ikke gå i blod nu. Please, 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 don't.
Det er fint, det er fint. Nej, nu. Jo, nu. Det kan jeg lige så godt sige. Kæft, man. Vi har klaret nogle af de store ting allerede. Det der spil her. Men hjernen, den er også rimelig fucked efterhånden. Min sanity. Så, så inden længe, så rører jeg ned. Og det kan være lidt noget lort. Jeg er 40 km fra dig, B. Du joker lige nu. Nej, du skal op til min stopper, det er rigtigt. Hvad fanden? Er det i dag, du skal derop? Eller er du der allerede? Eller, nej, hvad er det, jeg siger? Ikke med 40 km. The French. My journal is gone. What would they want with my journal? Nej, det er fandme fint nok. Det vil jeg godt lide. 3rd of July. Du skal fandme komme forbi på vej hjem, det kan jeg lige så godt sige. Er det dig og Rep? Og HTML? Eller? Og Webnet? The key. Please, let it be here. Nej, den er her. Oh, thank God, there it is. I guess it is a good place to hide it then. Hvornår var det, I skulle hjem? Var det i morgen, eller i overmorgen, eller? Det kunne egentlig være lækkert, hvis jeg kunne få chatten op. Egentlig, kom jeg lige i tanke om. Jeg prøver lige at se, om jeg ikke kan få chatten op. Det gør ligesom det hele lidt nemmere, at jeg kan se chatten på computeren. Nej, heller ikke det her spil her. Det er utroligt, det er nærmest alle spil, jeg går ind i, der fungerer det der chat-overlæg ikke. Nå, så kører vi videre på telefonen. Nej, vi må ikke spilde tiden på det her. Og der er den sidste fuse. Jeg mener, at man får helbredet Zenadin ved at kigge dem her. Ja, jeg kan sgu ikke huske det. Jeg kigger lige. Den er i hvert fald blevet bedre, men jeg ved ikke, om det var på grund af, at jeg så i den der. Så er det et spørgsmål, om der er noget herinde, det kan jeg altså ikke huske. Nej, det er der sikkert ikke. Let's see what you have to offer. What a mess. I should have sharpened the saw. Men ja, var det lørdag eller søndag, I skulle hjem igen? If you know that. I can sense it. It's definitely there. Og så lyt dog. Og nu skal jeg så ud på nettet, tror jeg. Men You have an ascending room. Will it take us to the inner sanctum? Stor bølge, lille bølge. Der er et eller andet, der siger mig stor bølge, lille bølge. It will definitely take care of the vertical part of our journey. So, Og hvorfor er der you have noget, der ridden an siger mig elevator det? before? Yes, Derfor. Colosseum at Regent's Park has one. It takes you to the gallery where you Stor can bølge, view the panorama. lille bølge. Good. This ride might be a little longer, and in the other direction. Ja tak. Please. Stop. Altså, jeg er stadigvæk i cutscene. Tak.
Stor bølge. Lille bølge. Mhm. Hvorfor kan jeg aldrig huske det? Det er her, hvor jeg altid fucker op. Dag, Lillegard. Hvad fanden, Sophie? Ja, der stod desværre lige sådan Euro Truck Simulators. Det virker det ikke. Hvad var det vi fandt ud af sidst? Der var også et eller andet med det der. Der var også et eller andet sidst med det der. Jeg kan bare ikke huske, hvad fanden vi gjorde der. Men nu gør jeg i hvert fald lige sådan her i stedet for. Jamen, jeg har det der Streamlabs der. I have that. Stream elements. Ja, det er så et spørgsmål. Jeg mener også, jeg har den på. Det skal jeg prøve at have kigget på. Nice. Det er så fint. Men det pisser mig sgu da lidt af det her. Hvad er det for noget? Hvorfor kan jeg aldrig huske den kode? Og bliver vi nødt til lige at se sådan en speedrun her. Eller ikke speedrun, men en guide her. Playthrough. Ja, han fatter ikke noget, kan jeg se. Kom nu. Det er rigtigt. Ej, hvad er det, jeg laver? Den op, den. Så fik jeg brugt en masse tid på det der. Men jeg kunne have brugt cirka 20 minutter på at spille det her indtil videre og kommet hertil. Det er sgu i orden. Fuck, jeg har glemt noget andet også. Okay, det her det går måske ikke efter planen. Men det er lige meget. Skal vi lige efter de to andre. Jeg glemte at tage de tandhjul med, der er inde i hvert rum. Det er løgn. Den ene, den er ude for rummet. Fedt! Det kan jeg godt lide. Sådan der.
Jeg er ærligt talt lidt i tvivl, hvordan jeg kommer til at klare den næste sted uden lanternen. Fordi nu brugte jeg igennem det første stykke, og det er åbenbart resulteret sig i, at jeg ikke kan få lanternen, som er det eneste værktøj, man har. Så jeg... Ja, hvordan gør jeg lige det? Yeah. Fuck, jeg er sgu ud fra en band den gang. Hvad fanden? Come this way. What was that? Forgive me, I should have warned you. One of my responsibilities as a baron is that of a prison warden. This is where criminals are locked up. Like a dungeon? Very much so. Come, don't linger. Sandalien, den er lav as fuck lige nu. Den er lav som røv. Jeg tager lige alle de her tinderboxes her, så kan vi da i hvert fald lige få noget lys. Hilsen blev givet. Hvad? Kæft, du hygger dig, kan jeg se. Fuck, Sanadin er lav nu. Det er lige før jeg bare vil fuck mig selv op her. Fordi det er næsten ubehageligt at gå videre nu. Fordi der kommer lige en monster om 2 sekunder. Jeg har ikke nogen sanity pills, vel? Nej. Selvfølgelig har jeg ikke det. Kom så. Men jeg kan i hvert fald gøre mig klar til det, jeg skal bruge. Shit. Hvad fanden? Jeg ved bare, jeg ryger ned lige om 2 sekunder. Og det er med monsteret lige i røven. Jeg vidste det! Jeg vidste det! Nej, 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 nej. Ja, så må du godt flytte dig.
Der. Where is she? Kom nu, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. Go! You're just making things worse. Look, this is no place for a young girl all by herself. She could be hurt or worse. There's no telling what horrors await down there. But Mother, I don't want to leave without you. Kom så, kom så. Yes, sådan. Find Gabriel, the Outrider, and tell him to alert the King's men. Nå, men hvad laver du, Nadil? Nadja. No. Hvis du stadigvæk er der, selvfølgelig. Tell. Please, we don't have time to make the hole any wider. Someone is coming. Hurry! I'll cover the hole with a bed. Everything will be fine. I promise. Kæft, det går godt lige nu. Det skal jeg lige love dig for. Tak. Ja, nu kan jeg så ikke lige huske, om jeg burde gå herop til at starte med. Det tror jeg egentlig er sådan lidt pisse ligegyldigt. Det eneste jeg får ud af det, det er bare, at der kommer en monster nu. Det gør der ikke. Jo, det gjorde der. Jamen det, altså... Second of August, they are dead. Hvad fanden gør jeg nu? Vi må lave standardtrækken. Der er ikke andet for. Fuck. Vi må tilbage igen, vi må tilbage igen. Nu vender du dig ikke om igen. Kan jeg godt love dig. Ellers så... Nej, der bliver skabt jern midt på gåstien. Nej! Nej. Nej. Ja, tak. Ej, jeg bruger alt for meget tid på det her. Hvor er det dumt. Den god? Det er den. Nice. Så en tid skal jeg simpelthen ikke bruge på sådan noget der. Ligegyldigt, halløj der. Og den er jo selvfølgelig derinde. Så skal vi herned. Og så til højre. Så fat i den der pot der. Is he safe? Well, it's for his own good.
my god. Det har vi simpelthen ikke tid til, det der. He escaped. Where is he now? Shit. Det var til det der LAN festival der. Jamen, det var det sygeste timing jeg nogensinde har set. Slave, jeg kan huske det. Jeg sad og tænkte på det her for nylig faktisk. Nej, det er sygt timing. Jeg ved altså. Det er en once in a lifetime det der. Ej, der nu dør og alt muligt væk. Jamen det er 1 ud af 100. Eller 1 ud af 1 million gange det der. Det er sindssygt. Gå nu væk for helvede. Jamen så går vi selv ud. Nej. Fuck. The footsteps is right behind us. Altså simpelthen. Ej, jeg har spildt tiden lidt dumt her. Fordi jeg valgte at gå efter det forkerte i starten. Wow! Chok. Sådan. So you use the drain sewers as a means of transport? Yes, they were built to divert water from an underground spring and are quite spacious. It seemed only natural to incorporate it into the overall structure. We won't be using it. Not today. The flow is seasonal. Men jeg skal lige have det der story mode der væk. Produce a rather poisonous type of fungi. There is an antidote, of course, but we won't be bothering with it today. Come this way instead. We're almost there. Lige i øjeblikket, der læser jeg til multimediedesigner. Og så skal jeg bagefter bygge ovenpå med datamatiker. Don't forget your bag, Daniel. I won't. Så det er hvad der sker lige nu. Using a parasol in the desert. Så multimediedesigner. Into your survival. Simpelthen. It looks ridiculous. The shade will hurt much less than dying, I assure you. Hvordan er det her der? Det er lige på rør, over rør, midt imellem. På rør, over. Okay, så... Så midt imellem.
Alt det der. Det er sygt spændende. We find this one. Det er i hvert fald sjovt. An old friend back in Algiers gave me At kode hjemmesider og With us. Didn't you want to come? kode databaser og hvad man nu ellers så skal. the way we planned. Filmer, jeg ved ikke hvad. Og hvad med dig? Er du stadigvæk i gang med HF og enkelt HF? Op mellem. Okay. Mhm. Ej, det er det. Det er super fedt. Jeg elsker kode. Det er... det kan man godt lide. Kom nu. Det gør du med vilje, det der. Ja, det kan du måske. Skulle den ellers godt kunne. Nå. Det ved jeg så ikke lige, hvorfor den gør det. Det er fordi, der var en, der var mindre. Ej, det er... Der skete sgu lidt dengang, da vi kodede vores spil der. Sådan der. Ja, de der fiskespil og den der Help I'm Homeless eller sådan noget. De var gode. Conserving water from the spring. Yes, it enables me to control the water Teach that us drains to sewers to fish some it. extent. Also, it can be used for all sorts of purposes. Like for drinking. Well, that too. But mostly to run different shit, machines. Kaya. Like water mills. Nej, Exactly. godt. De må godt stoppe med det der. Det er nok det mest irriterende ved det her spil her. Det er de der små flashback eller... Sådan en der. Ja, jeg bor stadigvæk det samme sted. Det gør jeg. Der er jeg ikke lige blevet færdig endnu. Nej. Så det er stadigvæk det samme. Indtil videre. Ja, der er meget at lave i hvert fald.
Ej, det er lækkert. Jeg er glad for at bo her. Men ja, er du stadigvæk i gang med enkelt HF? Så har jeg lavet noget forkert her? Altså normalt plejer der at komme til noget rødt stads, så jeg er lidt i tvivl om jeg har gjort noget forkert her. Kan jeg have gjort noget forkert? Det ved jeg sgu ikke. Så må jeg sgu se det. Ja. Ja, så skal man selvfølgelig have en lille overbygning på. Men det er jo også godt nok. Lige få læst op på nogle ekstra ting. Do you see, Daniel? It has yielded. What? The shadow. It has? For now. Come, let's get this out of here so we can get some peace. Yes, let's. Where to? Just down the corridor, to the morgue. Are there more dead men there? You did well, Daniel. Come, let's get going. Ja, der er total oversvømmelse. Så der er total mandskab dernede ved åen. Det flyder langt over det, der skal. Men sådan er det jo. Nå, så skal vi lige hjerne ham her en. Sådan en på kassen. I hear you breathing, Daniel. Do you hear me? Så skal vi... Mind. Så den her ind. Bum. Nej. Ej, det var også lidt træls. Kunne ikke komme med færgen. Skal du med færge for at komme på arbejde? Det er til Fanø. Ej, den er altså også trælser. Nå, men så er det jo en lovlig fridag. Jo, jeg havde sgu gjort det rigtige. Nå. Så forstår jeg ikke, hvorfor det der rødstads der ikke kom. Nå. Fair nok. Skal lige se her. Skal lige hurtigt se nu. Fuck.
Fuck, okay. Ja. Peanut butter jelly time, peanut butter jelly time. Oh yeah. Nej, hvordan er det nu det her der? Jeg tror det er sådan her. Kan det ikke passe? Det lyder i hvert fald lavest her. Det var rigtigt. Nice. Fedt, så fik vi lige afgjort det. Wow. Og jeg har stadigvæk ikke nogen lanterne. Jeg havde ellers håbet på, at der kommer et eller andet tidspunkt, hvor man får lanternen. Så skulle det være, når man rører i det der fængsel, der bliver kidnappet. Kidnappet? Men det er fast længere henne. Kom nu, smad nu den der. Den var alligevel ny. Okay. Der. That was. What's happening? What are you doing? Let me go! Please, don't take me! Nobody ever return! Fuck. Nice. Alright. Tror egentlig. Hvor fanden smed jeg kroppen, mand? Nej, det er løgn. Ja. Lad mig bare se. Jeg kunne ellers godt bruge kroppen nu. Ja, man får SU på multimedie. Men for pokker, hvor skal man også bruge penge på bøger og alt muligt. Interface design og jeg ved ikke alt muligt, man skal have købt. Men det er jo godt nok. Så lige den første måned, der bliver bare hugget til. Så det er godt nok, man får lidt SU. Men ellers så har man jo et arbejde ved siden af. Til lige at få lidt der.
Interface design. Altså, det er en af bøgerne, ikke om, men altså... Yes. Det ved jeg ikke. Kan man overhovedet se den? Nu skal jeg lige prøve. Jo, det kan man godt. Den er i hvert fald... der er i hvert fald nok med... der er nok med kloge ord i den i hvert fald. God bog. Sæt den ser klog ud. Ej, det gør den. Hvad? Hvad laver den? Nå, nu skete der noget. Og ja, det her det er et sted, hvor jeg lige skal være super meget opmærksom, så det kan godt være, at jeg ikke lige... Det er så lige med det samme. Jeg kan altså ikke lide at være så tæt, du. For satan, det går galt det her. Ej, jeg tænkte det kraftedeme nok. Ja, tak. Altså, en af mine rigtig gode venner, hun skulle betale... hvad fanden var det, hun skulle betale? Jeg tror, det var 3.500 for nogle studiebøger. Så ja. Det er... Så... Jeg skulle heldigvis kun af med... Ja, det kan jeg faktisk ikke huske. Lidt over 1.000 i hvert fald, men de var heldigvis ikke så dyre. Og jeg skal lige prøve hernede og kigge. Nej, jeg har stadigvæk ikke lanternen. Okay, det virker ikke nu. Og der også var det intet, mand. Jamen, jeg kender spillet. Jeg havde lidt sigtet efter at slå min rekord i dag, men det er sgu for lang tid siden, jeg har spillet det sidst, så jeg er ikke... Der skal lige spilles igennem et par gange, før jeg begynder med det. Så ja, jeg ved godt, hvornår der sådan cirka sker noget. Soon, I won't even be able to move, will I? Your life is safe. I don't doubt that. But will it be worth living? Ja, tak. Oh, fuck mig. Hvorfor gjorde den det? Den skal da ikke bare lige pludselig skifte ændring. Sådan. Men hvilke... det ved jeg sgu ikke lige, hvad det er for et ord, der skal stå der. Kan man ikke skrive det? Nå, moduler. Jamen, jeg har design. Så har jeg brugeroplevelse. Interface design. Daniel, you have
gone too far. Ja, så har jeg nogle andre også. You. I can't let you proceed any further. I'm sorry, my friend. Jeg kan ikke lige huske, hvad de andre hedder. Når jeg har ferie, så, så kan jeg sgu ikke lige huske det. Brugeroplevelse, interface design og design. Ej, der er sgu andet også. Jeg kan bare ikke huske, hvad fanden det er. Og der skal vi bruge en spand, og den har vi ikke endnu. Kan jeg komme derind? Ja, nå. Ej. Helst ikke i hvert fald. Når det er ferie, så er det ferie. How much more, Baron? How much more am I supposed to withstand? Kill me already! Kill me! This one. Ej. Jeg slår ikke min rekord i dag. Det men det bliver under 2 timer, det gør det. Nej! Det var ikke det, jeg gad. Må man aldrig gøre sådan noget der. Jeg skal bare have fat i de her juveler. Eller juveler orbs skal jeg have fat i. Ja, og coding har jeg selvfølgelig også. Det var en af dem, jeg glemte. The cradle is ready. Good. You're a man! How can you partake in this? Is he all right? He is one of the wicked. Don't pay his lies any attention. I'm not a madman! It was an accident! He set a man on fire. It wasn't my fault! Why won't anyone listen? That's horrible. Of course. We are dealing with monsters here. Nej, altså det er coding i HTML, CSS, JavaScript, og så får vi 3-4 andre sprog også. Nej, 3 andre sprog også. Og så kan vi selv bygge på, om vi ønsker at have flere. Men der kommer i hvert fald en 6 sprog. Nu gjorde jeg det igen. Ikke det, jeg gider. Men når man sådan lidt kender et sprog, så kender man lidt også andre. Jeg mener ikke, jeg skal herop. Det er jeg ret sikker på, at jeg ikke skal, men jeg gider bare ikke gå hele vejen tilbage. I så fald, jeg har glemt, at man skal herop, så nu går jeg så herop. Nej, jo. Rebet. Nå, det var godt nok, jeg gik herop. Jeg kan lave rimelig mange ting i dag. Der er sket noget siden da. Med coding. Det er lang tid siden, der der er sket en del der. Men jeg kan også se, at du er inde i Game Maker, så går der også ud fra, at du bliver upgraded. Okay, med den der. Tinderboxes, det kan vi godt lide, når vi ikke har en beslag nu. Ej, det må man ikke. Så må man blive ved og blive ved og blive ved. Eller lave en masse små projekter. Så kan man lige pludselig lave noget stort. 15th of August, 1839. Det synes jeg har lært noget af. The blood wards are failing. The shadow beckons, and its cry disarms my actions.
Altså, jeg er også i gang med at lave nogle ting i det, og også lige lavet sådan et drukspil og alt muligt, som vi bruger til fester og sådan noget. Som vi kan bruge på telefon og computer og alt muligt. Så det kræver bare, at man ligesom lige har kendt bare lidt til noget af det, og har lavet lidt af det før og sådan noget. Så kan man lige pludselig lave det til meget. Så det kræver bare, at man laver sådan nogle bitte små projekter. Det behøver ikke at være noget stort. Please, I didn't do anything. Pick the man, cut the lines. Pick the man, cut the lines. Please, the man cries. How you sleep. Ja tak. It well. One life for another. You hear me, guardian of the orb? I did all this for you. Now, once more, withdraw your shadow from my domain. Alexander, there isn't much time. I can feel it. We must act swiftly. Jeg har spillet det lidt mere, end man plejer. Nej, hvad fanden? Jeg har spillet det lidt mere, end man plejer. Hvor mange timer har jeg overhovedet i det spil her? Næsten kun 200 timer så. Men så i betragtning af, at jeg har spillet det, tager 1 eller 2 timer at klare, ikke? Altså min rekord, det er 1 time og 11 minutter. Men jeg kan godt, jeg failede alt for meget i starten, fordi jeg ikke lige kunne huske helt præcis, hvordan det var, jeg gjorde. Så desværre så... Og så sker der noget sjovt her. Ja. Så er den løs. Men jeg sigter efter 2 timer. Ej, jeg kan gøre det under 2 timer, det er jeg ret sikker på. Og så kommer der også en her. Lidt længere henne, fordi jeg har været inde for sat den her. Ja, der sker mange ting til Game Maker, synes jeg. The wheel is good for keeping your victims still during the procedure. They can be bound around the circumference or simply stretched across, tying limbs to the spokes and rim. All tools are by this point useful, and you may administer the torture in any way you like. But the forte of the wheel is the gaps. Altså, der er noget, der siger mig, at jeg skal have fat i en eller anden blomst eller sådan noget, men jeg tror ikke, det er her. Their limbs with a hammer, making them fold in between the frame. Det kan jeg altså ikke huske det her. Too quickly, I mean. No, don't worry. The human body is much more resilient. They can survive for days until Nej. they succumb. Det skal du ikke sige, rip dine penge. Ja, det er også gratis for mig, men fordi jeg har købt det, jamen så behøver jeg ikke at betale månedligt for den standard udgave. Jeg købte den her standard udgave. Der hvor man kan lave til desktop og sådan noget. Det er dem der henter det gratis i dag. Det udløber ikke. Det er noget vi har fordi vi har købt det i sin tid. I dag der er det subscription, så i dag der kan du ikke købe spillet. Eller købe programmet. Du skal betale månedligt. Så jeg behøver ikke at betale månedligt for at kunne develop til Mac computer og Windows computer og sådan noget. Det skal jeg ikke betale for månedligt, fordi det har jeg købt i sin tid, da det bare var et engangsbeløb. Så jeg ærger mig lidt, at jeg ikke købte en lidt større pakke. Men ej, det var sygt mange penge. Men i det mindste, så skal vi ikke betale
Ja, jeg ved ikke, hvad pakken den koster i dag. Jeg skal lige prøve at se. Jeg købte i hvert fald den mindste, og det er Creator Pack. Det vil sige, at jeg sparer i hvert fald 40 euro om året. 41 euro om året. Så det er alligevel det er penge. Er det GTA? Det kan du i banden på, det er. Det er GTA Vice City, det her. Det er med modder det hele. Ej, det er Amnesia. Det er en crispy way af Viking. Hvad fanden? Og så der, jeg sagde dit navn rigtigt i dag, eller det var lige ved at gå galt. Men jeg reddede den. Det synes jeg skal have point for. Ethan Road-Off. Det kan du lige bande på, det er. Sådan en Road-Off. Hvor mange har jeg? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Har jeg så de her alle sammen? Jeg er sikkert fucket en eller anden op. Og hvis jeg mangler en, så bliver det her rigtig ubehageligt. Jeg kan altså ikke huske, om det er flere, man skal bruge. Jeg mener, at man skal bruge flere. I hope not. I really hope not. Det er sgu for lang tid siden, til jeg kan huske det. Det er også lidt træls, jeg skal ned og lige handle sådan lige om lidt, så... Jeg når sgu ikke at spille det her færdigt, det tror jeg ikke. Ej, det gør jeg ikke. Måske ikke. Nu må jeg se, hvor meget jeg når at fuck op. Nej, fuck mig. I know this. I've been here already. I know this taste. A taste of Damascus rose obfuscating the truth in Imperial name. They may sweep the traces from my memory. Det kan jeg da i hvert fald. Det er den eneste rigtige tidspunkt at handle. Even though my mind remains. Husk svømmevinger. For helvede. Ja, det. Jamen, jeg kan ikke se noget på grund af det der lorte cutscene der. Er det seriøst kun bøffen, jeg skal bruge? Det er det måske. Ja. Så der brugte jeg alt for meget tid på det der. Så kommer der et ben op. Ja tak. Det vil vi gerne have. Og nu skal vi til boss. Eller... her hvor man skal låse op for bossen. Og jeg tror næsten det her, hvor jeg bliver angrebet. Hvis det ikke er nu, så er det senere. Og jeg har bare svært ved at tro, at jeg skal tilbage. Og så... jeg tror næsten, jeg bliver angrebet nu med det samme. Ja. Sleep. Sov. Og forhåbentlig er lanternen her nu. Jeg håber. Jeg ved det ikke, men jeg håber.
Nu har jeg ikke haft lanternen hele gamet. For helvede. You had me worried. Quite frankly, I'm not sure what to. Nå, så er det den der, jeg skal bruge. I hold no grudge against you, Daniel. We are so very much the same, you and I. Did you really drink from the amnesia mixture? It explains so much of your behavior. You never did finish what you set out to do. You took part of our adventure, how you would face the old shadows and save our world. And me. I will grant you another chance to redeem yourself. Hej, gå væk. Jeg var ikke, jeg ramte sgu ikke den trigger zone der. Også ærgerligt. Og så er vi tilbage til toppen. Der hvor vi kravlede op ad brønden, da vi var nede i den der ulækre afløb. Jeg ved ikke, hvad man skal kalde det. Men det er fedt nok. Lad os lige prøve at tage den her op. Den kan jeg ikke huske, om jeg skal bruge. Ret berømme måske. Hvordan er det nu? Den der, den har jeg fikset. Altså her, hvor der er edderkopper nu, eller sådan noget. Eller er det fordi, jeg ikke har lavet nok sanity? Nej, jeg tror det er fordi, jeg ikke har lavet nok sanity. Hvordan er det så med det her? Se, nu står jeg så lidt af, fordi det her, det kan jeg faktisk overhovedet ikke huske. Og jeg tror overhovedet ikke engang, jeg skal gøre det her. Det kan jeg altså ikke huske. Ved du hvad, vi prøver at gå videre. Altså, det er kun for at... ja, hans hoved er væk. Alligevel, så jeg tror ikke engang, jeg kan gøre den der ending. Så det er jo fint nok. Så har jeg ligesom confirmed det, at det skal vi ikke bruge tid på. Hope not. Han vender sig rundt og begynder med at gå den vej. Jeg vil gerne lige indenfor, så jeg kan træde lidt til siden. Og den der. Og så
sådan noget her. Den her, den er fin. Hvorfor virker det så ikke? Det er nok fordi, at den ikke er blevet scriptet til, at den kan bruges. Og så har vi den her. Kom nu. Det er simpelthen ikke tid, det der. Jeg er ret sikker på, at den stadigvæk er her. Det er derfor, jeg lige gør den her klar i hvert fald. Og hvis den ikke er her, så er der noget mystisk ved det her. Fordi jeg nægter at tro, det bare er det her. Det kan godt være, det bare var det. Og så den sidste. Inasansom. Ej, det ved jeg sgu ikke, om det var det, der stod. Men nu var det. Nu skal vi i gang med det værre ofre halløj her. Men det er fint nok. Det vil vi godt lide. Og så skal vi hen og stille os. Sådan. Så hen og lige prikker os selv igen. Det er et forkert tidspunkt, at jeg skal ned og lægge. Men vi tager den. Det er fint nok. Forhåbentlig. Chamber. I got it. You are ruining it. We are so close, I beg you. You killed us. You killed us both. Ja. It was my greatest triumph. Sådan, jeg klarer det. Never looked back. 1 time og hvad? Lad os lige prøve at se.
You think I was afraid? 89 minutter. Quite the contrary. Ej, det brugte jeg så også lidt i menuen og sådan noget. Så jeg brugte nok en 5 minutter lige til at sætte settings og alt det der. Hellfire made to wash away my sins. Så en 85 minutter eller noget. Ja tak. There's no denying the things I've done, but I have paid my tribute. I gave them that awful man. I did the right thing. Ja tak. Dejligt spil. Hurtigt spil. The End. Ja tak. Og så er det lige skrevet IKEA dernede. IKEA 291. 71. Jeg aner ikke hvad det betyder. Skal lige have et billede. Det vil jeg prøve at søge på. Men yes. Det var det. Dejligt spil. Dejligt spil. Det kan jeg lige så godt sige. Ja. Nu skal jeg så ned og handle. Det skal nok blive godt. I det her dejlige blæsevejr. Men det var sjovt. For satan. Men det var også mest for bare lige at teste nogle settings af, at jeg lige startede livestreamen, så der var sådan set ikke rigtig mere i det. Så ja, det var det. Og så vil jeg gå ned efter noget dejligt at spise, tror jeg. Ej, jeg ved ikke, hvad jeg går efter. Men i hvert fald lidt eller andet lækkert. Simpelthen. I know that you've been down. Feels like they don't believe in you. On the shop floor now, but I can see the magic in you. But I can see the magic in you. I can see the magic in you. But I can see the magic. I can see the magic in you. I know that you've been down. Feels like they don't believe in you. On the shop floor now, I can see the magic in you. I can see the magic.
can see the magic.